Nu er vi startet. Jeg hedder Julius, og jeg elsker iværksætteri og outdoor. Den her gang tager vi kig på en outdoor-taske, faktisk en fjeldårstaske, som det bruges til fiskeri og jagt og alt, der indgår outdoor. Den ser sådan her ud. Det, der er godt ved den, det er, at den er jo til jagt, så den kan holde til 160 kilo, hvor man kan sidde på den. Og heromme har man et regnslag til det øverste punkt her. Så når man går på jagt, kan man se det meget godt, når den nu er orange. Og så her i kanten har vi sådan nogle poser, hvor man kan sætte poser på her, hvor der kan sidde alt muligt. Man kan også få stroppe til soveposer, man kan sætte på. Og det samme i den anden side. Så tager vi kig ned i tasken. Det, der er godt ved den her taske, det er, at der er god plads nedad, men at vi kan også lyne op lige her. Så vi kan komme ind fra, hvis det er svært at få tingene ned, så kan man også åbne op hernede. Og så har man mega god plads til at putte ting ind. Og her har vi et lille rum. Og så er det faktisk bare det, der er godt ved den taske. Og man kan dekorere den, man kan få et kæmpe regnslag over. Man kan købe alle mulige ting til den. Der er næsten rum overalt, og det er godt. Vi har også et lille forrum heromme. Og så siger vi farvel for denne gang i video. Jeg håber, I havde en god fornøjelse at se den. De andre gange kommer vi også til at tale om iværksætteri, mere outdoor. Jeg har en hel masse outdoor ting, jeg gerne vil vise til jer derude. Så siger vi bare farvel.